har været her tidligere, at der er blevet sagt noget ikke helt korrekt, for den er ikke spor gammel, den her Ry-sang. Den er ret ny. Teksten er skrevet i 2006, og det er Bodil Lindholm, som har skrevet den. Bodil, hun ligger derhjemme med influenza, desværre. Hun plejer at stå herovre og synge med. Men de fleste af jer vil sikkert kende Bodil, fordi det var Bodil, der stod om i boghandlen i gamle dage, og har stået der det meste af sit liv. Så hende kender vi jo alle sammen. Hun har skrevet den her tekst. For nogle år siden, da vi havde et jubilæum, så tænkte hun er en af de få, der er 2 her i koret, der har været med fra korets start. Hun er en af dem. Og så tænkte hun til det der jubilæum, at nu synes hun, at det var på tide, at fordi hun har været der så mange år, nu skrev hun en sang. Og lige pludselig så flød sangene fra hende. Hun skrev den ene efter den anden til alle tænkelige lejligheder. Og så på et tidspunkt fik hun så lyst til at skrive en Ry-sang. Så jeg har bedt koret om at synge en rigtig tydelig tekst, for at I kan høre, hvad det er for nogle fine ord, hun har fået sat sammen om Ry. Og den hedder altså Ry, et stemningsbillede. Henrik Birk Åbo, som er vores pianist, når vi er ude og synge til koncerter, han har skrevet melodien. Hun havde skrevet den på en anden melodi, en kendt melodi, og så synes vi, at den skulle have sin egen melodi, når hun nu havde lavet sådan en fin sang. Så det har den fået nu. Og den er fra 2012, melodien. Så den får I nu.